Noget jeg synes, der er blevet meget bedre, noget der ikke tager så lang tid længere. Han bruger det der Dyson Airblade. Man lige tørrer fingrene med. Satan, der er knald på sådan en. Så er der hverken vand eller hud på fingrene længere. Ikke sådan de der gamle Danone, vi har. Kling, kling. Kling, kling. Jeg vil godt have en 2-årig barn til at pusse sin hænder tørre. Jeg må indrømme, at jeg blev forvirret første gang jeg så en Dyson Airblade, for det var inde i WC, hvor de stadigvæk havde den gamle, så de bare fået en at gå i stykker, så den de bare lige få skiftet ud. Så var stadig den herovre. Og så var der en Dyson hernede. Kan det ikke passe? At man lige tisser. Ryst en gang. Kan det ikke passe? Nej, det kunne ikke passe. Det var godt blugt op, men... Men jeg blev smidt ud af brug, det blev sgu ikke til.